for Elias, at hans far er væk så meget. Rejser så meget. Hej, far. Har vi sagt, at vi skulle ringe i dag, eller? Nej, jeg fik bare lyst til at tale med dig. Det her, det er Christian. Christian har lige flyttet til fra London. Mor, det er mor, han. Hun er død. Hun har kræft. Min mor og far er også i gang med at blive skilt. Og hvem fanden er du? Du hedder Christian. Du mener, du skal gribe Christian. Er du okay? I've seen that type of injury before. It's the work of a local villain. Big man. Can you fix my leg? What are you? Zolkabu. Lila Zolmaquis. Du slår ham, du slår han dig. Du slår dig ham, du slår dig. Du holder dig aldrig op. Man går inte runt och slår folk. Det är inget som blir bättre. Jag tror att du får för värld om du har det på sig. Det är inget att jag gör med nu. Jag är inte rädd!